fedt, hvis vi lige kunne køre nogle have bænke her og her, så man kan sidde tribune! Tribune, præcis, ja. Ja. Altså sådan, der virkelig går amok med, altså det, så har vi en stor ølbowlingbane heroppe. Ja, ølbowling, ja. Regnbuen. Det var fedt. Vi skal også have en dommerstol her. Det skal være regnbuen. For inden af regnbuen er der altid guld. Præcis. Skål for den! Så kan I bare komme til den fedeste ever. Det er irsk. Nej.